Jeg nævnte jer Kloge Søren derinde. Nogle af jer har måske kendt ham eller Petra. Jeg vil tro, at Kloge Søren er en af de mest berømte personer, der har boet i Karup nogensinde. Jeg har jo egentlig født henne i Frørup, 1843, det er mange år siden. Vokset op på en gård, hvor hans far og hans bedstefar også var kloge mænd. Og især hans far kunne mange ting. Og de havde sådan, man havde i Sørens hjem, det der hedder en Cyprianus-bog, som er en håndskreven samling af hemmelige formularer. Noget af det skrevet på noget, der ligner hebraisk, fordi uskyldige øjne må ikke se det der. Og man skulle være indviet i hemmelighederne. Og man sagde, at Kloge Sørens far, han kunne slå øjne ud på folk. Og det er sådan noget med, at man læser nogle formularer, så påfører man folk med den her formular en øjensygdom, så de mister syn. Jeg ved ikke, om han kunne, men det er sådan en gammel magi. Og som dreng, der skrev Søren de her bøger af. Og han havde selv, som gammel mand, den der samling af formularer, han havde skrevet på hebraisk, som han sagde. Og pludselig et helt bibliotek om alt sådan noget. Og som ung, der var Søren også sådan lidt ude på det der med magien. Han kunne dølle ildebrand, altså læse over en brand et sted, og så lagde den sig. Han kunne få folk i slagsmål til at holde op, bare ved at sige et par ord. Og han kunne standse løbske heste, og så kunne han binde folk sammen. Og det med at binde folk sammen, det var, hvis nu man havde mistanke om, at en kone fra et ægteskab og en mand fra et andet ægteskab, de havde noget kørende. Det ville man gerne have afsløret, så man kunne få stoppet al den umoral. Og så kunne man bede Kloge Søren om at binde dem sammen, når de var sammen. Og så kunne de ikke komme fra hinanden, før han kom og løste dem. Og så kunne man gå hen og tage den på ferskand. Det sagde man Kloge Søren kunne. Jeg ved det ikke. Men han fik som forholdsvis ung det gode råd, at det skulle han lade være med alt det der, som generede andre mennesker. Og så skulle han bruge sine evner til noget godt. Og fra dag af, der begyndte han bare at helbrede folk, og i virkeligheden bede for folk. Han var en meget troende mand, og når man havde været hos Kloge Søren, så sagde han altid, må Herren være med dig, når de gik. Og det han var god til, det var blandt andet epilepsi. Han kunne en masse remser og formler, men det han egentlig havde størst glæde af, det var sådan et tysk husapotek med homeopatisk medicin, som sådan en naturmedicin, hvor man giver ganske små mængder, og så håber man på, at det sætter gang i kroppens eget forsvar. Og så bliver man helbredt. På et tidspunkt, der kommer der en kvinde til Søren med en øjensygdom. Det var Petra, hun boede herude i Snart. Og lægerne havde faktisk sagt, at der var ikke så meget at gøre. Hun ville nok næsten miste sit syn. Og i løbet af en 10-14 dage efter behandling hos Søren, der havde hun fuld syn igen. Og hun blev så optaget af det, han kunne. At hun lyttede mere og mere til, hvad han sagde. Og på et tidspunkt fornemmede han, at Petra, hun havde evnerne til at blive klog kone. Så en dag så spurgte han hende, vil du være klog kone? Og det ville hun. Og så flyttede Søren på sine gamle dage til Snarup. Og de sidste år af sit liv, der boede han ude ved Petra. Og lærte han alt det, han kunne, i hvert fald det, han kunne nå at lære hende. Og da Kloge Søren dør, så overtager Petra. Og hun kunne en hel masse med hudsygdomme. Nogle af jer har måske været ved hende. På det sidste hold, der var der lige en, der fortalte, at han var spillemand. Og en dag han stod og spillede, der kom Petra hen og sagde, du kan da ikke stå og spille med de vorter der. Kom ned til mig en dag. Og så kom han ned til Petra, men det var en forkert dag, for der skulle være fuldmåne. Så kom han ned til hende en dag i fuldmånen, så gik de ud i baghaven. Og derude i baghaven, der gnede hun hans vorter en smule, og så sagde hun nogle mumlende ord. Og 14 dage efter, der var vorterne væk. Og det har jeg faktisk også læst andre steder, at Petra, hun kunne læse vorter væk. Spørg mig ikke, hvordan det foregik. Spørg mig ikke, hvad det handler om. Men de kunne noget, og de blev nogle af de drømteste mennesker, der har været her i Krav. Søren, han havde 1000 kunder om året de senere år, han levede. Han døde i 25. Dem, der kunne betale, betalte, og dem, der ikke kunne, de fik det gratis, for han var en god mand. Og han tjente så mange penge, at han kunne købe den flotteste bil i Krab Sogn. Og der var kun én i nabosogn, der havde en Ford med ind til, og det var godsejeren nede på Bar Trolleborg. Så Søren er en af de mest navnkundige og de mest farverige personer, der har boet her